nu det for noget? Sådan en gang belgisk fuldtrampermusik, det skulle da til at blive helt slukkeøret af, er det ikke, Marker? Ja, hvad fanden? Hør her engang! Kan du ikke lige sætte fingrene lidt mere miljøvenligt på ordet her, hva'? Og så tager ham nu i Armstrong ned der, det lyder af helvede til. Ja, du tæller for, når jeg siger 1, 2, 3 spil, ikke? Op på fars hat. Kan